Anders, tusind tak for besøget. Som altid en fornøjelse. Og nu skal vi ned til en anden fornøjelse, Katrine. Ja, for rigtig mange mennesker vil det i hvert fald være en fornøjelse at følge Melodi Grand Prix, når det løber over skærmen lørdag aften. I går der var den første halvdel af semifinalen overstået, og i morgen vil endnu en halvdel af semifinalen blive overstået, og så vil vi vide, hvem der er gået videre i årets store internationale Melodi Grand Prix. Og til at føre os igennem nogle af de mere utraditionelle af årets bud, så skal vi sige godmorgen og velkommen til jer begge to. Jørgen De Mylius selvfølgelig, havde nær sagt Melodi Grand Prix general, som du bekendt sig om morgenen, tror jeg det var. Kongen af Grand Prix. Og Bjørn Clausen, du er studerende, og muligvis ikke konge endnu, men dog prins af Grand Prix, og stor Grand Prix-fan, og I har begge to fulgt med i det her. Godmorgen og velkommen. Jeg er kongen af prinsen. Hvis vi nu ser helt overordnet, hvordan var niveauet så i år, Bjørn? Du sad og så det i går. Ja, det gjorde jeg. Jeg synes, niveauet er forholdsvis højt faktisk i år. Der er jo altid nogle sange sådan lidt her der, som der er skabt til landet, som er meget utraditionelle fra resten i Europa, og det er der måske nogen, der ikke tænker så meget over, når de skal føre den over til Eurovisionen, og det er der, at mange af dem går fejl. Og vi skal lige se på nogle af de numre, som måske vil skabe lidt debat i stuerne herhjemme. Vi skal skrue tiden tilbage til i går aftes og se på et af de numre, som desværre vil nogen måske sige, heldigvis vil andre sige, ikke gik videre til lørdagens finale. Prøv at se, at det er det i Portugal. Ja, nu havde vi de politiske ungdomspartier i studiet tidligere i dag, og det er ikke helt ulige de kampsange, de kom med. Hvad i alverden er det, der foregår? Jamen, det er jo faktisk også en form for politisk kampsang fra Portugal, som er inspireret af de politiske ting, de havde kørende i 70'erne. Og det er jo ligesom en komisk ting at gøre det på. Og det kan vi jo ikke så godt forstå, fordi det er jo på portugisisk, og det bliver ikke oversat på nogen måde. Så jeg kan meget godt lide, at de vælger at tage de der kæmpemæssige skilte med på scenen for at vise, jamen det er det her, vi mener. Som ingen kan læse. Ja, altså det sker jo altid i Grand Prix, at der kommer nogen, som jeg ville måske kalde tosser ind på scenen. Altså er det nogensinde lykkedes nogen af de her såkaldte tosser, som enten står med skilte, eller du ved, kommer kørende ind på noget mærkeligt eller noget, og vinde rent faktisk? Nej. Altså, har du nogensinde haft succes i den her type nummer? Det har de jo ikke, fordi netop, som Bjørn siger, de andre forstår det ikke rigtigt, altså de andre lande. Men jeg kan da godt se meningen med det. Mig mindede det jo lidt om Village People i sin tid, med YMCA. Der var en indianer og en sagfører og en grønthandler, og de kom også ind med budskaber hver eneste gang. Ikke? Ja, det gik lidt bedre med Village People dog, trods alt. Ja, det var en bedre hit. Dog ikke i Grand Prix. Nej. Bosnien-Herzegovina har også, de kom rent faktisk med efter semifinalen, gik videre efter semifinalen i går med deres hit. Lad os lige prøve at se, hvad de har. Jeg tænker, at hvis man lukker øjnene, så er det ikke så slemt, Bjørn. Men hvad sker der med dig, når du kigger på dem her? Jamen, de er jo... Hvad skal jeg sige? De er jo hamrende lalleglade, ikke? Altså, der sidder hende der på klaveret og lader, som om hun spiller klaver. Og igennem nummeret der laver de altså også den her med benet. Og jamen, det er jo en underlig måde at præsentere. Jeg synes, det er ren fest. Det er en god sang. Og så kan jeg egentlig meget godt lide, at der er alle de her forskellige typer mennesker, også at det er en lidt voksen mand for en enkelt gangs skyld. Dem har vi ikke set så mange af i Grand Prix. Jeg synes, at det der er et bud nu på en melodi, der godt kunne gå hen pludselig og sluge stemmer. Og vi skal se, om der er måske en anden, som måske med danske briller godt kunne gå hen og sluge nogle stemmer. Vi håber på, at du sluger mange stemmer. Ikke? To danske sangskrivere har produceret eller skrevet sangen Lipstick fra Irland. Lad os lige prøve at se. Om ikke andet, så er det jo altså flot hår, Jørgen. Ja, rigtig flot hår. Det kan vi ikke leve op til. Hvad tænker du om det her bud? Det er jo skrevet af to danskere, og så har man jo du ved, stoltheden i hjertet, om ikke andet. Men altså, har din chance? Altså, jeg synes, melodien mangler en lille smule. Altså, det er mere en gimmick, men den kunne godt gå hen. Nu er de jo utrolig populære i Irland, så det er jo en af grundene til, at de her tvillinger, ikke? Det er jo en af grundene til, at de har vundet. Og måske er det meget irsk, det her, selvom det er en melodi, der er skrevet af to danskere. Faktisk tror jeg ikke, den vil gå hen og vinde, men det er helt klart, at vi har krydset pølser, som man siger. Vi har også bedt jer om at kigge lidt tilbage i annalerne, og I har fundet nogle forskellige klip af folk, der også har skidt sig ud igennem tiderne. Og vi kan bare sige, at det, du begyndte med, det er et af dine yndlingseksempler, Jørgen. Ja. Det er en, som absolut ikke klarede den særlig godt. Han kom i bunden af Melodi Grand Prix i 1978. Lad os se ham.
Ja. Det er det norske bud. Kom hit, Ulla-ja. Ud solen er lang. Jeg er helt forelsket, Jørgen. Jeg var også, jeg var kun i ham. Wow. Du er ikke engang nordmand. Jeg er ikke engang nordmand, jeg var kun lidt år gammel. Alle nordmænd blev helt vildt forelsket i ham. Han blev simpelthen, han fik et stort rundt nul. Ingen stemte på ham overhovedet der i 1978. Nu husker jeg det jo, som var det i går, for det var det år, jeg fik lov til at genindføre Melodi Grand Prix'et efter 11 år gange. Og så kom vi til det internationale Grand Prix i Frankrig. Og så stillede han op med denne her sang, som alle synes var rigtig, rigtig god, men den ramte ikke rigtig noget hos andre end nordmændene. Til gengæld, så blev han helt vildt populær fra den dag. De stod simpelthen i stimer i lufthavnen, da han kom hjem, og han har været storstjerne siden. I øjeblikket tager han rundt med sin tidligere kone og optræder, blandt andet med den der melodi, Jan Teigen. Og der var jo altså også nogle andre, der blev store stjerner, måske lidt mod alle odds. Og der var staffage. I 2006 vandt Finland nemlig Grand Prix'et med det her nummer. Bjørn, det er jo dig, der har valgt dem her, for det er noget af et udstyrsstykke, og det er ikke det eneste eksempel, for du har den her med Lordi fra Finland, også fra 2006, og så havde du også fra 2007 Ukraines bidrag, og lad os lige se det med det samme. Minder du om de her udstyrsstykker? Jamen, der er to måder at gøre det på. Der er den rigtige måde og den dårlige måde. Og her synes jeg, vi fik to af eksemplerne på det. Lordi gjorde det fantastisk godt, fordi de havde en fremragende sang og virkelig havde styr på det. Og man kan sige, de ændrede sig ikke for at komme i Grand Prix. Hvorimod at hende der, hvad hedder hun, Verda Sedushka, eller hvad hun nu hedder, drag queen fra Ukraine, hun lavede det helt store udstyrsstykke, som overhovedet ikke var lige hende. Og vi skal bare lige helt kort her til sidst, Jørgen, omkring 81 og Englands bidrag. Ja. Hvordan reagerer folk, når de hører det her nummer i dag, som vi hører her? Altså, hvis jeg for eksempel er ude som DJ, og der er sådan lidt tamt på dansegulvet, så skal jeg bare vælge den her melodi. Sæt den på, så er der spækket. Altså, det er en af de store Grand Prix Evergreens. Selvom de i virkeligheden er en ABBA-klon. Altså, efter ABBA vandt i 74, så kom der Teach ind fra Holland, og så kom der Brotherhood of Man, og så kom de her i 1981. Alle vidste, at de ville vinde. Og vinder vi, så det sidste spørgsmål er jo, vinder vi på lørdag? Selvfølgelig gør vi det. Ja, altså lad os håbe. Jeg var ikke helt overbevisende. Det var godt, I gik det med. Tusind tak, fordi I kom og varmede lidt op sammen med os til Melodi Grand Prix. Og nu skal vi lige op til lidt.